Nej, det var ikke rigtigt. Hvad? Du skal gøre et helt minut uden at holde pause. Hvad? Jeg håber ikke, den prut, den kommer med. Hvad? Jeg håber ikke, den prut, den kommer med. Vi skal lige se en hop også. Og det er Frederik Juhl Larsen, der hopper her. Han er 9 år gammel. Ja, det kan fortsætte. Ikke nu. Og nu slutter han af med hans det store nummer. Sådan her. Var det billede, eller var det video? Og far?